Sidste gang i udfordringen sagde vi farvel til Rikke, dermed blev 9 deltagere til 8. Vi er stadigvæk i Blokhus Klitplantage, og det er omkring frokosttid, men deltagerne har været i gang siden meget tidligt i morges. Instruktørerne har taget deres GPS'er fra dem, for nu skal de vise, at de behersker kort og kompas. Det bliver spændende. Velkommen til udfordringen, kampen om Kilimanjaro. 14 deltagere er blevet udvalgt blandt et stort ansøgerfelt til 10 dages vildmarkskonkurrence. Sammen med en gruppe erfarne instruktører vil første sæsons vinder alene i vildmarken, Jon Lindberg, udsætte deltagerne for en lang række opgaver, mens feltet bliver mindre og mindre. Vinderen sikrer sig adgang til bestigningen af Afrikas højeste bjerg. Det her er udfordringen, kampen om Kilimanjaro. Jon, du har haft dem i gang med kort, kompas, og også haft dem udløb og orienteringsløb her hele formiddagen. Hvordan er det gået? Jamen for nogen er det gået rigtig godt. Claus er løbende på virkelig hurtig tid, og nogen har det taget lidt længere tid. Ikke alle har nået alle poster, så nogen har gjort det rigtig godt derude. Og så er der også en enkelt, som ikke gjorde det så godt. Ja. Katastrofen er jo indtruffet for Christian, som simpelthen har mistet sit kompas ude på ruten. Og det gør jo, at han ikke kan finde de sidste poster. Og det er jo livsfarligt at miste sit kompas. Det er jo ens kæreste. Hvad deltagerne ikke ved, er jo, at du faktisk har i sinde at gentage den seance. Men i mørke? Ja, de skal på turen igen i nat. Og det er vigtigt, at kan navigere i mørke simpelthen. En af tingene er at gøre det om dagen, men om natten så ændrer landskabet så bare. Og det er vigtigt, hvis man skulle komme ud i den situation, at man er faret vild eller andet. Så det er godt at kunne her. I natten også. Men inden at de når dertil, så har de jo meget andet, de skal nå. Jeg tror faktisk, de er på vej. Skal vi ikke bare gå ud og tage imod dem? Det synes jeg. Det gør vi. Velkommen til endnu en dag i udfordringen. Har I sovet godt? Ja, godt. Mange af jer har jo aldrig prøvet at sove i hængekøjer før. Lene, du skulle sove på anden sal. Og i en anden meters højde. Hvordan er det gået? Over al forventning. Det var jo himmelsk. Jeg besluttede cirka, jeg ved ikke, hvornår klokken var, for jeg har jo ikke uge på. Men jeg besluttede mig midt nat, at sådan skal have. Marlene, hvordan går det med fødderne? Jamen, det går egentlig okay. Altså, støvlerne holder endnu, og jeg har lidt vabler, men det tror jeg, bliver ved at få alle sammen efterhånden. Jamen, jeg har nogle små vabler, synes jeg, og dem kan jeg sagtens gå på. Der er ikke noget problemer med dem egentlig, så snart jeg får noget plaster på. Men jeg har lige den der ene på hælen, som skete ude ved springet. Som jo egentlig er blevet sådan et stort, åbent sår, der lige sviger en lille smule. Ja, måske skulle vi lige lave en håndsoprækning her. Hvor mange har vabler et eller andet sted efterhånden? Det er sådan godt og vel halvdelen, ja. Jeg kan klart mærke, at vi er nået længere hen i konkurrencen, og det er jo nogle hårde dage, så jeg kan godt mærke, at min krop er ikke vant til at skulle løfte så mange tunge ting på en dag. Og jeg kan også godt mærke, at især kulde, det kan godt lige slå mig lidt ud. Vi kan jo starte med at vaske vablerne en gang. Så Jon, hvad tænker du? Vi skal i gang med det, vi kalder for vandpassage. Når vi er ude i naturen, så støder vi jo tit enten på en eller anden udfordring med vand, hvor vi skal passere den. Og i det her tilfælde skal vi have vores rygsæk med. Så bagved os her om lidt, så skal vi have gjort klar til vandpassage. Så skal vi ud i vandet, rundt bøjen og så ind herover. Måden vi gør det på, det er ved, at vi bruger vores regnslag, vi har med til rygsækken. Det pakker vi omkring den. Og så har vi faktisk en flydepontón ved rygsækken, vi kan komme op og støtte os på. Vi vil gerne have, at I tager regntøj på, fordi det beskytter jer mod gren og vind og alt muligt andet, så I ikke får ridser på kroppen. Når I kommer op, så fungerer det også som en skjold mod vinden. Så regntøj i den øvelse, det er det, I skal have på. Chefen har talt. Løb ind i skoven, hvis I har behov for det at klæde om, så ses vi om 5 minutter. Jamen, det er jo en af de der koldvandsopgaver, som ikke er min favorit, men jeg gør det, fordi vi skal gøre det, og så sådan er det. Det er klart, at Jon han skal skille forholdene fra bukken, så han presser os på tid. Vi har rimelig meget vand efterhånden, må jeg godt sige, men nu må vi se. Nu skal vi lige ind og regntøj her, så vi kan få den her opgave overstået. Jo, jeg kan godt mærke, at tommelskruerne begynder at blive stramme, men jeg tror, vi har ikke set toppen af isbjerget endnu. Det bliver værre endnu. Jeg sidder lige nu og tænker på, er I sikker på, at min sovepose, eller min rygsæk, den er så vandtæt? Så så må man jo gå så varm bagefter. Nå, så har vi fået pakket taskerne sammen, I er kommet ind i noget regntøj, og I har fået regnslag på.
Jeg lægger virkelig mærke til, hvor mange huller der er i jeres regnslag. Pas nu på det udstyr, I har. I har kun det udstyr, her. Når I skal i vandet lige om lidt, så vær omhyggelig med at tage det med ro, så der ikke kommer vand ind i jeres rygsæk, for så har I vådt tøj, våde soveposer. Så er det vigtigt at understrege, at det her det er ikke et ræs. Her der er vi sammen som gruppe. Bliv sammen. Sørg for, at alle kommer med hele vejen igennem. Hvordan vil du have dem? Godt. I følger med mig ned til søbrænderne. Når nu I kommer i vandet, ikke også, så ligger jeres rygsæk stille og roligt i. Pas på ikke at tippe den derude, så kommer der vand ind. I kan sagtens have en arm på her, holde den, og så svømme med en arm og bruge benene. Det ser jo sådan set fornuftigt ud. Og så følges I ad. Ja, jeg tror, de har forstået principperne, det her med at hvile sig på rygsækken. Lene, du skal ned og svømme. Signe har prøvet det før i forsvaret. Det kører helt efter planen. Ja, der, man kan tydeligt se, at der er nogen, der har prøvet det før, ja. Og nogen, der er nye i det. Ja. Er I med alle sammen? Ja. Og igen, Claus, bagerste mand, sørger for, at hele teamet kommer igennem. Det er ligesom blevet hans mantra. Ja. Alle skal med, ikke også? Alle ud, alle hjem. Det ser fint ud. Det gør det. Så kommer I bare op her. Har I prøvet at mærke, hvordan det er, at rygsækken kan bære derude? Man kan bruge den som støtte derude også, når man skal over. Så kan man ligesom have hvile på den, mens man svømmer over. Det er vigtigt, at man tager det stille og roligt ud og bevarer roen. Og så svømmer stille og roligt. Nu trækker I over i skoven igen. Får det våde tøj af. Får det dejligt, varme, tørre tøj på, som I havde på før. Og så mødes vi herude igen. Skal de have lidt længere tid? 10 minutter? 10 minutter. Ja, det er godt. Det var koldt, men ikke så koldt, som jeg havde frygtet. Det hjælper en helt lille af regntøj her på mig, jeg nok sige. Det varmer gevaldigt med det regntøj her. Det er ikke løg. Det gør det. Den er god nok. Det virker. Nu var det her jo bare en lille øvelse. En lille forsmag på, hvad der sandsynligvis venter. Ja. Og de var ikke ret langt ude og sådan noget. Men hvad tænker du om det? Er det okay? Ja, det er det. Det er egentlig for at se, forstår de princippet i det her med rygsækken kan bære, man kan bruge den lidt til at støtte sig på, ja. Og er man klar til at kan svømme med den her. Ja. Jamen, jeg synes, det gik okay. Det var faktisk overraskende nemt at holde den flydende. Jeg synes, det gik ret godt. Men det var dejligt at opleve, at rygsækken den kunne flyde, og det, så den viden har vi så nu. Så fik vi trænet sådan en lille rask vandgang. Hvordan var det? Det var da en kold omgang, men regntøj det hjælper lidt på det, i hvert fald, så man ikke bliver så kold igen. Ja. Men stadigvæk en kold omgang. Er I sultne? Er I ved at være klar til noget frokost? Jeg altid spiser noget. Det tænker jeg, Jon han fikser. Ja, I får et koordinat, og så mødes vi der igen. Velbekomme, eller hvad man siger. Det var da dejligt. Sådan, det var ligesom, lækkert. Ikke fordi jeg er sådan helt pjattet med koldt vand, men det er godt nok lige med skyllingen gang imellem. For helvede, hvor har vi lugtet efterhånden. Altså, halvlinde tøj, det skal vi smides ud, når vi kommer hjem. Ja, jeg ved godt, hvad du tænker på, Lene. Kan jeg vide, hvad for noget mad vi skal have? Jon, nu er de jo på vej herover til lejren igen og skal have deres frokost, men jeg fornemmer, at det er ikke sådan ligefrem med højt belagt smørbrød, du har tænkt dig at servere. Nej, det er det ikke. Jeg har inviteret Mikkel fra Slangerens Verden, og han har taget lidt snacks med til dem. Man kan sige, ude i naturen er det jo ikke højt belagt smørbrød, man finder, men man kan finde masser af proteiner, så de skal prøve at kigge lidt ind i en anden verden, hvad man kan finde. Så ikke nogen pålægspakker? Nej, det er det ikke, men masser af protein. De kommer her, lad os gå over og tage imod dem. I følger bare efter mig og Jon. I kan lige sætte jer herover på skråningen, eventuelt sætte jer på jeres rygsæk, så I ikke bliver våde bagi. Vi skal jo til at spise nogle proteiner. Når vi er i naturen derude, og vi er på sådan en tur her, måske er det lidt en overløbstur, så skal man jo ud og finde noget at spise. Og insekter er bare smækfyldt med proteiner. Og der er jo forskellige ting derude. Jeg har fået sådan en her i lommen her, sådan en her, og det er jo noget af det, vi skal spise. Ja, de har nogle gode kæber, så dem skal man ikke smide ind i munden. Man skal lige bide af før hovedet der. Så det er bare spis rigeligt af dem her. Lige bide hovedet af. Smager fantastisk. Jeg er god til at spise, det har jeg altid fået at vide, men dyr med ret meget mere end fire ben, det har, der har jeg ikke lige... Jamen det kan jo være alt mellem himmel og jord, vi skal i gang med at spise nu. Så jeg er lidt spændt på, hvad det er. Altså, må vi se. Vi skal nok prøve at få det ned. Hvad har vi her, de skal have nu? Det vi skal have nu, det er det, der hedder kæmpe melorme, eller Sophobis larver. De er lige tanden større end almindelige melorme. Og med dem her, der er det lige den der tendens til, at man lige skal bide kæberne af, eller hele hovedet af, bare lige for ligesom at aflive dyret ordentligt. Man bider bare hovedet af dem. Man kan så vælge, om man vil spise det, eller om man vil spytte det ud. Okay, jeg skal lige have fanget sådan en her. Yes. Wow. Man kan også bare spise den, men så skal det bare gå rigtig hurtigt med tykningen.
Jo, de der kæmpe melorme, det ser da ærligt talt ikke specielt appetitligt ud, men de kan simpelthen spises. Ja, det kan de. De er loaded med proteiner, altså. Og man kan sige, det er jo den nye superfood, der er kommet. Altså, der kommer flere og flere produkter med de her melorme og andre insekter. Der er noget godt med protein i. Og hvis man faktisk lige steger dem på en stegepan, så smager det faktisk en lille smule som chips, og det er godt. Virkelig? Ja, ja det er rigtig godt. Vildt, mand. Den smager ikke besynderligt meget. Man skal ikke kigge på, hvad man spiser. Det skal bare ind. Og så også en lille smule sur mælk, tror jeg. Jeg har lidt mandkraft, som er meget saftig stadigvæk. Sådan en skæl. Hmm? Er I happy? I er så stille derovre? Er det dejligt? Det er let at spise og godt humør. Kom oven. Hvad har vi så med en? Nu har vi forkyllinger. Forkyllinger. Det er også en delikat spiser i nogle lande. Ja. Igen, det her det er så et dyr, der godt kan finde på at springe fra sig. Så der skal man holde fast. Der skal man holde fast. Ja. Og det er også den her, man kan høre, der laver lige præcis. Hænderne, ja. De har en tendens til at synge. Jeg tænker, ned skal det nok komme, men det kan også godt være, at det kommer op igen. Lad os se. Lad os se, hvad de fleste siger til det. Åh oh, jo. Mm. Den smager lidt af sæb, synes jeg. Ja. Det er ikke fordi, at Malene hun er specielt glad for det der, hva'? Ej, det er inde at finde en indre styrke. Ja. Hun har sagt, hun er kredsen, altså, så det kan man godt se her. Der er lige lidt, der skal overvindes, ja, der. Ja, det er der. Jeg håber, det bliver ned. Jeg er lidt presset. Ja. Mm. Jeg ser ikke, hvordan I får lige... Jeg tror, jeg er for langsomt sådan. Sådan der. Sådan der. Lad så vende. Er du klar? Ja, det er det. Nu hovedet. Nu har jeg også stikket lidt. Her kan den her aftensmand, der lige ryger, hvis det er, man ikke lige når at få fanget den. Den der smager faktisk god. Tog du det? Nu har han stadig ikke, den smager så godt. Jamen, den smager faktisk rigtig godt. Jeg har ikke slugt den endnu. Nej, jeg vil ikke rigtig have noget som helst, faktisk. Det skal jeg så lidt. Der er lidt tips over. Men lige se benene der. Det bliver de ben, de stikker altså lidt. Ja, det er det. Kylling. Ej, det ved jeg ikke, om hun gør. Den smager sådan noget mild kød. Ja, et eller andet. Og så kommer der bare det der knæs også. Hvad har vi her i bøtten her? Jamen altså, vi har både nogle væsende kakelakker, og så har vi det, der hedder dødningehovedkakelakker. Så I får en i hånden, hver især. Det her det er de væsende, det vil sige, hvis I holder fast i dem, så kan de godt give sådan en lille væs. Ja. Som I kan være, så væser de. Det der navnet kommer, væsende kakelakker. Jamen, han har lige fortalt mig, at han gerne vil være med på orienteringsrejsen. Det kan jeg så love dig for, det gør han ikke. Fordi, som Mikkel siger, så er det her jo ganske fin protein også. Så I må meget gerne spise den. Og trikset er her og holde ved hovedet. Holde ved hovedet, og så bider man ind til, at man faktisk når hovedet. Man skal faktisk bide helt op til hovedet, og så skal man egentlig bare tygge løs. Den er ikke tilfreds, den her, det kan du også godt forstå. Jeg er mega kræsen og har været det, siden jeg var helt lille. Så jeg har rigtig svært ved at spise ting, jeg ikke bryder mig om. Og skal jeg forestille sig at have de der levende ben, der kravler rundt ned i halsen, det... Nej. Det synes jeg ikke er super fedt. Jeg forstod ikke, hvad det var, vi skulle. Jeg kan være selv, at den smager kylling, og så knaser den. Det er jo særligt de her vinger her, så der er lidt mærkeligt. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, det er ikke rigtigt. Det er ikke sådan noget, jeg vil gå efter i supermarkedet. Altså, når jeg hører ordet kakelak, så tænker jeg, at det kan man da ikke spise. Altså, det er da sådan noget, man finder om bag ved et komfur på en møgbeskidt restaurant i USA eller sådan noget. Ja, ja men hvis man er ved at dø af sult ude i naturen, så skal man have nogle proteiner. Og der er proteiner i kakelakker, så det kan være den sidste mulighed. Så det skal vi se, at de også kan spise det med. Hvordan har du det med kryb, slanger, edderkopper? Edderkopper har haft et meget anstrengt forhold til, men så må det jo ind og gøre noget ved det. Og så ind og siger arachnofobi alene, og så hjælper det en anelse. Ja, det vil sige, jo større de bliver, jo blødere bliver de jo også at håndtere og sådan noget. Ikke? Så på den måde så en kæmpe stor edderkop er jo en rar, vamset fætter. Men det er så ordet rar, det er måske ikke lige, det er ikke lige der, jeg lige er. Nej, det er ikke lige edderkop. Jeg tror faktisk, det er lige der min... Ja, det bliver spændende. Hvis det er der, vi er lige nu, så bliver det spændende. Der, hvor I skal hen, der er der en masse former for kryb og kravl. Slanger er en af dem. Og I kan både møde nogen, der er meget omgængelige, men I kan godt nok også møde nogen, der kan være nogle djævler. Og en af dem har jeg i kassen, og den er en djævel.
Det her, det er en kendt anaconda-slange, som man ser ikke særlig stor. Men den har et temperament, og det gør faktisk også, at den godt kan finde på at bide. Lad os prøve at sende den rundt. Men det er jo ikke farligt at blive bidt den med. Overhovedet ikke. Det er en kvælerslange, så der er ikke noget farligt ved den. Du holder den bare i bagkroppen. Bliver du bidt, så bliver du bidt. Okay. Du er ikke bange for slanger, vel? Nej. Nej, super. Prøv at placere hånden op foran. Så den gør et eller andet. Bare for... Se om den har lyst til at bide mig. Nej. Man plejer, hvis man tager op. Og jeg er blevet bidt. Ja. Yes. Oh, ja. Super. Åh, for skrække. Du kan tage det godt. Ja, hvor er du sød. Nå, det var så meget en halvdelen. Satan, undskyld Michael. Pas på med ikke at rykke hånden til jer. Af den årsag, at slangens tænder de er modhageformede, så det vil sige, at den holder faktisk fast i jer. Opnår den en længde på cirka 4 meter, så gør et bid næs. Men sådan her, det sker der ingenting med. Au. Er I klar til et lille dyr mere? Ja, nej, det er ikke. Det her det er en rød chilefuglederkop. Det videnskabelige navn Gramostola rosea. En fuglederkop. Man kan se, at den er lidt levende, så lad os skal prøve at tage den rundt. Og hvis I får nogle af de her brandhår på jer, så føles det lidt som en brandel. Nu har Christine fået den der edderkop, og Claus han er jo bare altså hysterisk bange for edderkop, og det er lidt spændende at se, om han tager den. Ja, det er det. Jeg kunne godt mærke på ham, da han så, at der var edderkopper. Det, ja. Ja. Jeg kan godt afsløre, at den store politimand er ikke så helvedes høj lige øjeblikket. Nå, nu skifter den hånd, når jeg ser. Det er fedt. Bare du ikke taber den, så... Det gør jeg ikke. Men, ja, det er sådan en, den får lov til at passere lige så stille videre. Ej, det kilder faktisk bare. Går du pænt videre, ikke? Og så går det pænt hurtigt. Så er det over. Jamen, det var faktisk lidt sjovt. Det var ikke slemt, men det er nok mere tanken, tror jeg. Ja. Altså, hvis jeg ved, at den ikke er farlig. Hvis jeg ved, at den ikke bider, så er det fint. Men det går nok... Det gør jeg. Det har jeg ikke troet, at jeg nogensinde skulle komme til at prøve. Nå, jamen nu har I i hvert fald fået en smagsprøve på, hvad I kan spise ude i naturen herude. Måske en på Kilimanjaro, når I kommer der til, hvad I kan finde. Så der er lidt her snacks, som I måske kan gå over og stege lidt på bålet. Så er de ikke levende, så bliver de måske lækre og sprøde også. Så går de tilbage til lejren, sådan dine umiddelbare tanker om det. Jeg synes, de gjorde det kanon. Sejt, må man sige. Er de noget sejt? Ja, de gav den gas og klar på en udfordring. Det er vildt nok, at der ikke er en eneste af dem, der siger, det har jeg ikke lige lyst til. Altså enten så er de jo sultne, eller også så er de modige. Ja, jeg tror, de er lidt af hvert. Ja. Men nu får de jo lidt flere at spise af det her forskellige kalakker og melorm, med en mulighed for at stege dem. Og den store, brutale politimand, der indrømmer, at han er bange for edderkopper, han håndterer alligevel fugleedderkoppen. Ja, der er kontrol, det må man sige. Ja. Men de gjorde det rigtig flot, selv med slangeren og det hele. Så dejligt at se, at de er hardcore ude. I sætter alt kæft, jeg skulle få lov til at blive i 5 dage nu. Det er fedt. Der er nogen, der har bøvlet med fødderne. Ja. Skal vi ikke lige prøve at tage og kigge på dem? Den næste opgave, deltagerne skal løse, den kommer til at være rigtig, rigtig hård ved deres fødder. Så derfor så er Jon gået over i lejren til dem, for lige at tjekke, at deres fødder ikke har alt for alvorlige skader, inden mørket falder på, og det går lys for alvor. Hvis du hopper op på bordet, der kan du ikke det? Det kan jeg også godt. Jeg har fået vabler her under de her to, og under de her to. Ja. Og ovenpå dem nu, og så i siden her. Okay. Så er der også kommet ind herover. De er ret store. Det må man sige, ja. Ja, det må man sige. I skal prikke hul på den, og den er tabet ind igen. Ja. Og bare hoppe op på bordet lige og se den. Jo, det er sjældent, jeg får vabler, men det er så også sjældent, at jeg går så langt, som vi har gjort de sidste par dage. Den er også ved at være god. Det tror jeg faktisk aldrig, jeg har gjort før. Så væsken bliver klemt ud hver gang. Ja. Så får du bare klemt ud. Det er ikke nyt for mig at få vabler, men det er lang tid siden. Er det noget, I kan mærke, når I går rundt? Ja, ja. Klart. Vi er en rimelig homogen gruppe. Og synes faktisk, at alle har hver sin kvalitet, så vi sidder faktisk og snakker om det her. Det er, vi kan lide hinanden, og vi har det rigtig rart sammen, og vi er blevet enormt sociale. Prøv at stille foden, den går sådan her, så ja. Klemmer den væsken ud af den. Så konkurrencen synes jeg, ja, vi ved, den er der, men vi er også klar over, at vi har sgu været igennem så meget, at vi hjælpes af. Det er i hvert fald godt, du får gjort noget ved det nu. Jeg er sgu lidt nede over min opgave i dag, og jeg tabte en kompas. Hvis det var mig, der var Jon, så ville jeg sige,
sådan en tumme kan vi ikke bruge. Fordi man taber ikke sin sag. Så jeg går egentlig bare og venter på, at afgørelsen den kommer. Og det er vablen, der sidder her, og det er det. Og så er det gamle skin, det er sådan helt brun, faktisk. Altså, vi har kan passe på, når I tager strømper på igen. Jeg er slet ikke i tvivl om, at vi skulle gå nu her. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi går og står og venter på, at det bliver mørkt. Og så skal vi ud og måske orientere lidt, når det er mørkt. Og så er spørgsmålet, om vi skal til en opgave, hvor det er mørkt, eller om vi skal til et sted, hvor vi skal lave bivakker. Mørket er ved at falde på her i Blokhus Klitplantage, så nu får deltagerne brug for den her. De står herovre bagved, og de ved ikke, hvad der skal ske, men det går Jon over og fortæller dem om et lille øjeblik. Nu er jeg lige med et øjeblik, så skal de i gang med næste opgave, som er et orienteringsløb i mørke. Prøv lige at forklare, Jon, hvordan det kommer til at foregå. Det kommer til at foregå, at de starter 4 og 4, hvor det bliver et løb alle mod alle. Så de første 4 løber ud til forskellige ruter, og det gør de egentlig de første 9 poster. Når de kommer til post 9, så den første, der kommer derud, bliver peget sammen med den næste, der kommer. Og så danner de team resten af løbet. Og derfra, der skal de altså også memorere ruten, så der ikke længere et kort, de kan kigge på. Der er ingen punkter på kortet, så den skal sidde herinde resten af ruten. Det bliver spændende. Det gør det. Nå, er vi godt mod? Det ser meget hyggeligt ud. Vi skal kigge noget mere på de her kort. Vi skal køre orienteringsløb i mørke. De første 9 poster skal tegnes ind på kortet. De næste poster skal I lære at memorere. Så I får alle sammen sådan et kort her. Jeg tænker på, at det bliver en lang nat. Ej, det skal nok blive spændende, det tror jeg. Måden, man kan gøre det her på, når man skal lære at memorere kort, det er ved at simpelthen sige, at jeg starter ved post nummer 1. Finder den på sit kort og sætter en finger der. Når man er klar over, hvor den er, så går man over og siger, at jeg skal have post nummer 2. Jeg er lidt nervøs for mørket og alt det her postværk, man skal ud og finde. Jeg går til post nummer 1, går til post nummer 2, jeg går til post nummer 3. Et af hvordan man kan lægge mærke til detaljer i terrænet i dagslys, når jeg er om aftenen. Jeg har ikke prøvet det her før, så... Det her det er bare fiktivt. I kommer til at få andre poster. I skal bare lære det. Det her er en test. I kommer til at få en anden rute, I skal lære. Jeg skal afsted her uden kompas for mit vedkommende, som jeg smed væk i eftermiddag. Så det bliver en kæmpe udfordring for mig. Når man har pakket sin rygsæk, fundet sit kompas frem, så kommer man over til mig. Ikke før. Når man har tegnet sin rute ind, så sætter man sig bare over og venter. Så blander man sig ikke i de andre. Så man sidder bare og koncentrerer sig om at øve sin rute, og ikke alt muligt gejl. Opgaven er på tid. Okay. Det er første hold, der skal afsted. De første 4 er Signe, Ole, Christian og Christine. Ja. Går du derfor? Det er den der. Og det vil foreslå, at du tegner en streg. Der er musestille i lejren lige nu. Alle deltagerne sidder her om bagved og er i gang med at memorere de poster, som Jon har instrueret dem om. God aften. Er vi klar? Ja. Sådan nogenlunde. Som jeg sagde før, ude på ruten, så taler I ikke sammen. Det er et individuelt løb ind til den her post 9, hvor I møder op med jeres nye makker. Og så fortsætter I teams derfra, ud fra den memorerede rute. Nogen, der ikke er klar? Første hold, I 4, I bliver sendt afsted først. Og umiddelbart efter sender vi hold nummer 2 afsted. Er I klar? Vi er klar. 3, 2, 1, go! Hold nummer 2, I må gerne løbe nu! Og så fik vi sendt alle deltagere afsted på natteløb. For helvede. 1, 2, 3, 4. Ja. For helvede. Det er grøften igennem det tætte, det duer ikke. Jeg finder noget udfordret af, jeg har ingen brætter på. Fanden,
hvad står der? Så 19. Og der går stigen her. Og det var nummer 19. Åh, det var nummer 19. Der var den. Så skal vi bare tilbage. Og så læser jeg mig. Hej. Og velkommen til. Tak for det. Ja, nu har vi her. Claus. Det er Claus. Velkommen til, Claus. Tak for det. Det er posten 9, du er kommet til. Ja, men jeg mangler en makker lige. Du mangler en makker. Ja. Du er simpelthen første mand på posten. Ja. Ja. Det her, det er fandme ske. Jeg elsker natorientering. Endelig kommer der noget, hvor jeg kan shine lidt. Det er fantastisk. Jeg er svært tilpas. Det er jo fedt at lave noget i holdet, men det er fandme også fedt at få lov til lige at rejse den af og vise, at der er faktisk noget, man er god til. Det kan jeg have. Kom til. Tak. Så blev du nummer to. Her er jo det første hold. Det var hårdt. Ja. Men jeg synes, det gik godt. Ja. Trods at det var mørkt, så gik det faktisk bedre end det første orienteringsløb. Kom lige med herover og lige tage tasken med herover, så man kan blive. Det her har jo nogle kugler til, ikke? Forskellige slags. Brug de her kugler, så skal det stable, så det ligner en pyramide. Så. Det er også god. Ja. Oh. Fantastisk. Det havde Claus til. Jamen, det var sådan set det. Jamen. Det var jo hurtigt gjort. På lige godt 7 sekunder. Jeg siger på det. Det er en rigtig god tur. Ja. Nu kører det. Jeg tror, som instruktør brugte vi nok 6 minutter på at samle den første gang. 6 mand. 6 mand. Ja. Så det er 6-30 minutter, så arbejder vi her i den. Ja. Ja. Det var Michael. Det var jeg. Ja. Hej Michael. Hej. Og velkommen til. Tak for det. Det er så sikkert godt nok. Jeg har lige en snacks, jeg har gået og tykket lidt på. Og du mener, at det er Christine, der bliver din makker her? Det tror jeg. Ja. Jeg har rendt på hende de sidste 3 poster, tror jeg. Okay. Fedt, jeg fik en, der gad at løbe. Jeg elsker at løbe på de her natter, en ting, så løb. Jeg kan ikke løbe med den hele vejen. Det har jeg også. Fuck, jeg har det. Og så hælde de der små mountainbike, fordi jeg ved ikke, jeg. Ja. Post 9. Det er post 9, ja. Godt om til din nye marker. Ja, det var ham, jeg håbede på. Her foran jer, der ligger der nogle kugler. De her kugler, lige om lidt, når jeg siger til, så må I prøve at begynde at samle dem til en pyramide. En pyramide. Ja. Lige nøjagtigt. Værsgo. Det lyder til, at du kender den. Nej, men Jørgen. Det er det eneste, du husker. Og så skal den være 4 i hver side, ikke? Sådan der, så den på der. Nej. Det er du ikke. Det er den her. Det er den på det gamle kort. Efter 400 meter, der kommer der en vej ind på højre hånd. Det er et T-kryds. Den skal vi også forbi. Det er jeg ikke sikker på, fordi du er meget ind herude. Ja. Jeg kan bare huske den, der var i hjørnet. Jeg tror, du skal have den skrue op af, når du husker den. Ja, så er jeg ved at være der. Bingo! Så er der den. Hvad kæft, nu. Godt. Så blev den jo færdig. Ja. Hvis I går hen og finder jeres ting, så finder jeg lige en radio til jer imens, ja. Som vi skal have med videre. Du kan se her, der er de der aftegninger der. Det er dem der. Ja. I er kommet godt igennem den første del. Eller? Ja, men jeg har lavet en dum fejl. Jeg har slået en kæmpe brøller. Jeg troede, vi skulle lede efter reflekser. Så jeg har været rundt og tøndt efter reflekser ved alle stederne. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor de ikke var der. Indtil jeg fandt ud af, at vi skulle kunne slå på stopperne. Hej hej. Hej. Hvem har vi her? Claus og Signe. Nu skal vi høre her. Så skal vi ligesom have bundet og knuder. Ja. Der var et 8-tal, ja. Pælstik, sommerfuglknop, ja. Og et råvandsknop. Fjol. Er I klar? Ja. Så kører vi. Er I klar på opgaven? Ja. Ja. Ja, jeg tror nu, jeg har den. Så må I gerne starte. Og så skal hov. Den op der. Og så skal den bare ligge. Vend om. Nej, det er ikke rigtigt. Hvorfor det? Det er ikke rigtigt. Så får du stille den der op i midten. Den her. Nej, det giver ikke nogen penge. Det er det her over 4. Så prøv at rejse den der op. Men der er stadigvæk kun. Jo. Og så skal den op herud. Den og så den der. Og så den der ovenpå. Sådan. Fantastisk. Hold fast, mand. Du er vild. Det er det der puslespil. Ja. Stærk, Malene. Stærk. Sådan. Flot. Kan det godt passe? Men posten skal jo være her. Okay.
men den eneste asfalt, var det ikke kraftigt med hele sommerhusområdet, mand. Ja, vi fortsætter bare med den her. Vi går. Det er en god tur. Ja, tak for det. Okay, hvordan gik det med vikingen og Lene? De brugte det længere tid, faktisk. De brugte faktisk 1 minut og 45 sekunder. Nu 45 sekunder? Ja, de brugte 34 sekunder herinde. Okay, ja. Og de hurtige, det var 7 sekunder. Så 7 sekunder. Der er god spredning på feltet. Hvem har vi der? Lene og Michael. Hej, hej. Hej, hej. Nå, I har jo lært en masse fine knop. Ja. Så skal vi se, om I kan hun stemme her. Det kan vi. Må vi have lov til at hjælpe hinanden? Nej. Nej, okay. I må ikke lære dem for hinanden, men I må godt ligesom guide hinanden igennem, ikke også? Yes. Er I klar? Ja, det kan jeg huske. Så kører vi. Nu. Ja. 1, 2, 3. Hej. Velkommen til. Tak for det. Nå, hvordan er det gået? Ikke særlig godt. Ikke særlig godt? Nej, jeg har ikke. Der er ingen kompas. Jeg finder det, jeg kan finde, og så er jeg sgu ikke god til det orientering, og slet ikke i mørk. Og uden kompas, det er næsten umuligt. Velkommen til, Ole. Kan du stikke mig en flaske der? Jeg er simpelthen så tørst, at jeg kan lide af mig. Og se, hvad jeg har til dig. Giv mig nu en låne. Se, vi her. Kæft, har du fundet et ekstra også, eller hvad? Nej, det er mit. Ja, men altså, jeg har nok gjort den fejl, at hvis det er meget småt, så skal jeg bruge læsebriller. Og det har jeg ikke taget med, det skulle jeg have gjort. Jeg vidste ikke, at det blev så slemt om natten. Det har jeg sgu ikke tænkt på. Foran jer her, der ligger de her kugler. De skal blive til en pyramide. Der starter tiden nu. Så skal vi bare hen over toppen, så er vi nede på strandsiden. Og der er lys nede på vandet. Vi skal ud til en bøje i hvert fald, det er helt sikkert. Goddag! Hej! Jeg har ikke fundet på til os. Det er en helt lækker bøje i vandet. Ja. Der er en post ud. Ja. Det kræver lige en redningsvest. Det bliver mega fedt! Vi er jo ved vestkysten, så det her det er jo oplagt at komme ud med en lille svømmetur. Jeg er i hvert fald på. Ja, det kunne vi faktisk godt have brugt lige med to. Ja, så har vi kunne komme op og stå der. Nej, det er sgu ikke rigtigt. De skal ikke starte sådan. Nej. De skal ikke stable stille og roligt. Har vi en? Jo, jeg har en enkelt med tre. Det er den, ja. Sådan der. Nu er vi på rette vej. Det synes jeg er svært, det her. Jeg tror så stadig ikke, det skal ligge. Alt skal ligge ned. Det her sgu. Det tror jeg altså. Det tror jeg så virkelig på, det skal. Jamen det kan simpelthen godt være, du har ret i. Men det er det sandt, ikke? Den er her. Pas på, kort ikke bliver for vådt. Jeg ved ikke, hvor jeg skal klippe ind. Det bliver bare et eller andet sted. Så. Der var lige hullet. Man kan godt mærke, at vi er ved at trætte nu. Nej, det skal da lige tænke, at vi ikke er alt for kloge. Pyramiden kan jo ikke bare ligge sådan her, så man ligger den ned. Altså, de der skal jo stables oven på hinanden. Christian og Ole, de kan bare overhovedet ikke få knækket den der pyramide. Der er gået næsten 5 minutter, og sekunderne de tigger bare afsted. Og det ser ærligt talt ud, som om at Jon han er ved at få nok. Hvor mangler den? Her er jeg stopper jeg. Ja. Må have lov at se en færdig. Det bliver senere. Ja, okay. I skal gå ud og tage jeres rygsække på og gøre klar til at fortsætte. Jeg vil gerne have, at I fortsætter hernede til. Ja, okay. Okay, det var okay. Så meget bag efter. Hold da kæft. Tak. Det var sgu lidt koldt, men det var sgu da fedt at prøve. Altså, jeg bader sjældent i Vesterhavet, og der er slet ikke om natten. Altså, jeg synes, det var sgu da meget cool. Jo, nu gennemfører holdene jo sådan i spredt orden, alt efter hvornår de er klar til det, den her post 11 nede ved Vesterhavet. De skal ud i bølgerne og klippe deres kort. Man kan godt fornemme, det er det over i en kold omgang. Så hvad skal der ske bagefter? Når de er færdige ved post 11, så har de fået besked på at søge op i det skovområde her. Og her skal de vente, har de fået at vide. De ved ikke, hvor længe. Og man må formode på et tidspunkt, så går de i poserne og tror, at nu skal de egentlig ligge her og sove resten af natten. Det kommer ikke til at ske, fordi når de har fået et par timer søvn bare, så kommer vi væk af dem, og så har vi en lille ting til dem igen. Hej. Hej. Der ligger et bøje derude, ja. Og der er en, I skal have klipse i derude. Der. Det bliver dejligt koldt. Den kan vi er klar.
Nej, jeg hedder man ved at brugt. Åh, sådan et hold. Hold da op. Det var lige lidt koldt, da man skulle i. Det var faktisk ret dejligt, man har svedt lidt efter det der orienteringsløb i starten. Så det var en dejlig afkøler. Men lige på så går det jo bare ned af sin kulde, det var man ikke lige forberedt på. Så. Men det var okay. God tur. I har nok regnet ud, hvad I skal. Jeg gider snart ikke mere, end jeg så klart. Jeg vil gerne hjemme til, ikke? Jeg kan godt bruge noget mad også, hvis det var. Fucking af, de var kolde, de bukser der. Hvor langt er du nået? Det er overraskende dybt lige pludselig. Ja, det kan bruge noget af. Det er koldt størst med den her redningsvest. Altså, hvordan var det at komme i vandet? Ej, det går ikke noget. Det var bare mig, der stod over. Jeg var ikke det. Jo, så var vådt tøj igen. Jeg har fandme igen en vådt tøj, du. Jeg har aldrig haft så vådt tøj og så sure sokker i mit liv. Okay. Sure. Tak for det. Deltagerne lige er færdige med orienteringsløbet. De ligger faktisk lige herovre bagved og hviler sig. Lad os gå over vægten. Lad os gøre det. Halløj. Så er det tid til at stoppe. Op og få pakket rygsækken. Og 10 minutter, så står I klar herude på vejen med pakket rygsæk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hvor nummer 8. Der, det er alene, yes. Skal jeg løfte? Går det? Skal stå? Ja. Oh. Det er sådan noget, der kan få selv grandvoksne mænd til at blive små børn. Ja, lige præcis. Kraftede med ondt, mand. Halv 10 minutter, det får man lige begge til at 5 minutter i sove. Ja, jamen, der er også kun 8 minutter tilbage nu. Ja. Er du frisk? Ja, jeg er frisk. Kort, Claus. Oh. Nå, nå det. Altså, kramp i baglåret, det er tæt på det mest ondskabsfulde, der findes. Ja, jeg synes godt, det kan være. Skal du have fået så? Jeg tror lige, jeg kan hente det lidt. Fedt. Ja, så synes jeg, det var dejligt. Så er for at hjælpe hinanden, så vi bliver færdige til tiden. Alt vel. Ja. Godt mod. Ja. Ja. Når man skal op på Kilimanjaro, så er den aller sidste dag, det man kalder topturen. Den starter midt om natten. Fordi så kan man gå op i fuldmåne, opad mod toppen, og så rammer man toppen der til frokost, når vejret er aller bedst, og man kan få den smukkeste oplevelse af bjerget. Nu skal I have jeres toptur. Tidligere i dag, der øvede I faktisk den disciplin, som I nu skal gennemføre i mørke. I skal nemlig lave vandpassagen. Jeg synes, der bliver meget stille. Er vi ikke friske på det, eller hvad? Er der nogen, som tænker, det er ikke rigtig sagen, eller hvad? Det gider jeg ikke. Det har du ikke lyst til, Lene? Det gider jeg ikke. Nej. Okay. Godt så. Jamen, I går ned ad vejen, og der vil være en instruktør, der tager imod jer ned for enden af vejen og viser jer retning. Værsgo. Du gider ikke en tur i vandet nu? Nej. Nej. Og det er helt fint, at konsekvensen det er slut. Ja, det er jo Jon, der afgør, om det er sådan, det er, men hvis du kommer med Jon, de andre. Ja. Skal rødt lys i panden alle sammen? Der er redningsveste i dag. Hjælp hinanden med at få den på. Vi må gerne skynde jer lidt. Ja. Ja. Vil du ikke have den på ekstra? Men den bliver våd. Det er lige meget, så det går. Er du klar, Michael? Det tror jeg. Er alle klar? Så godt, Tom. Jo, men de er også klar. De sætter i værk nu her. Ja. Når jeg råber på, så er de første, ja. Så hopper I alle sammen i vandet. Ja. Ja, det er det. Klokken den er 4:15 om natten, og deltagerne de er nu klar heromme på den anden side af søen. Go! Det blev dybt hurtigt.
ikke på angt ud. Er I med? Ja. Er du okay, Marlene? Hvad med dig, Ole? Nu skal vi virkelig til at svømme. Nu kommer vi snart ud til det dybe. I skal være klar til at svømme her. Ja, så må I gerne svømme! Ja. Vi skal lige over, tværs over. Over mod lyset! Prøv at se, om jeg holdt den ene kolonne, tak. Ole, hvordan går det? Så skal I slukke jeres lamper. Nej, kan bare svømme! Svømme! Er du bag ved, Michael? Ja, lige bag ved. Det er godt gået, venner. Ja, så lige samling heroppe på græsset. Hvordan var det, Christine? Det var ikke så slemt, som jeg regner med. Det er lige, når man kommer i, så er det koldt. Det gik sgu fint. Det var faktisk med samme temperatur, som det var her sidst. Knap så koldt. Og så fik man lige skyllet det værste sød af, faktisk. Ind i skoven, ligesom sidste gang, og få noget tørt tøj på. Så taler Jon lige med sine instruktører om, hvordan dagen den er gået. Jeg synes efterhånden, at vi er ved at kende hinanden så godt, at jeg så helst, at det var os alle sammen, der skulle en tur til Kilimanjaro. Men sådan er konkurrencen jo bare ikke. Altså, jeg har jo min frygt, fordi at jeg har fået smidt et kompas væk, og jeg tror heller ikke, mit oløb det er gået sådan helt specielt godt. Men det er jo spillet, så er jeg pissegod til andre ting. Vi havde lidt forventet, det var tidligere på dagen, men nu står vi her. Og jeg tror, der er mange følelser omkring, og folk er træt og alt det her. Så jeg tror, der er lidt trykket omkring det. Jeg har det godt og haft ondt i maven, sådan det meste af aftenen i hvert fald, hvor vi gik og ventede på, at der skulle ske noget. Så skete der var ikke så meget. Så. Cool. Jeg tror, der er en beslutning. Ja. Yes. Okay. Så mine damer og herrer, nåede vi i mål med topturen, hvis vi kan kalde den det. Vandpassagen i mørke. Det var et ualmindeligt flot syn herovre, hvor Jon og jeg stod, med alle lysene som perler på en snor. Der har været mange ting i dag, vi har kunne kigge på. Vi har kunne kigge på nogle oløb, nogle tider. Der har været det her puslespil, der har været nogle knop, der er nogen, der ikke er kommet helt igennem. Og så har vi kigget på det her vandpassage. Og beslutningen er entydigt ude, det er, at Lene skal træde af i dag, fordi at hun ikke har valgt at tage den sidste udfordring her. Det er min svær. Det var afgørelsen. Lene, det, synes jeg, det har været en fornøjelse. At hver gang man kommer over til dig, så smiler du over hele Femøren. Og det er virkelig dejligt. Det kommer vi til at savne alle sammen, det er jeg helt sikker på. Så tusind tak for det. Og I andre, I må gerne sige pænt farvel til Lene. Deltageren har nu været i gang i over 20 timer i streg. Det her det har været den suverænt hårdeste dag i udfordringen. Men Jon og instruktøren er ikke færdige med at stramme tommelskruerne. Når vi vender tilbage næste gang, så har han fundet på noget nyt. Det bliver ikke lettere, og også der vil der være folk, der forlader konkurrencen. Jeg kunne bare mærke, at det kom helt ned på bunden af tæerne. Det der? Nej. Jamen, så er det sådan, det er. Ja, som sagt, det har virkelig været en stor fornøjelse at få lov til at lære dig igen. Det har været så dejligt. Det er så fedt. Stor, stor respekt, det må jeg bare sige. Det er godt. Tak skal du. Næste gang i udfordringen. Kampen om Kilimanjaro. De forlader udfordringen i dag. En, go! Knald eller fald, det er et psykisk stort pres, synes jeg. Hvis ikke man fanger fisk, så ryger man hjem. Den skalle, når den i hvert fald død. Hvordan? Nej! Det ved hvem der en ryger ud. To, en, go! Sådan! Nu er det nok mig, der ryger ud i dag. Det er jer, der har tabt konkurrencen, og I skal afgå i dag. Hvad for? Det er tidligt.